Nå. Ja, når jeg er ude og køre lastbil, så er konen ligger oppe i førerkabinen og snakker. Forstår ikke ski af, hvad hun siger. Forstår ikke russisk. Fanget ned på en restplads. Nede ved Røde Kro. Og når jeg ser i min bil, og skal hygge mig, så er det sgu automatpiloten til, og førerne op på instrumentbrættet, og så skal hun holde sin kæft. For så skal far, han skal spille nogle free rolls ind på Ladbrokes, du. Det er godt under for. Gå du ind på ladbrokespoker.com, du. Der er masser af gratis free rolls. Det er fantastisk. Yeah, poker to the people!